så vil jeg fortsætte med at gøre det her som en lille intro. Så nu er I ved at være larme. Og nu skal I så møde en af landets mest udtalte akademiske ateister, tror jeg godt, vi kan kalde ham. Michael Rostein har en skarp pen og en utrolig stor viden, som han blandt andet bruger til at skrive nogle gode indlæg på DR's hjemmeside. Og så har han brugt 10 år, og hvad er det, Michael? 16 forskningsrejser? Det lyder bedre end sandheden, så siger vi det. Okay. Så foretager jeg den her religiøse præsentation, hvor jeg bare selv finder på det. 10 år og 16 forskningsrejser på at skrive den her mursten af en bog om regnskovens religion, penanerne, som han nu har tænkt sig at komprimere for os alle sammen til et halvt times foredrag. Ej, nu lægger jeg det også under pres, Michael, men han har tænkt sig at forklare, hvorfor det her er relevant, også for os. Giv en stor hånd til Michael Rostein. Tak skal du have, Anders, og tak for tilliden. 512 sider, ikke? Divideret med 30 minutter og lidt til at løse. Det kan selvfølgelig ikke lade sig gøre, men det er en anledning til at komme her og sige nogle religionshistoriske sandheder til jer. Jeg startede der, hvor Anders han startede. Kan I huske, hvad han sagde? At religionerne skal ikke komme her og tage patent på det hele. Ting behøver ikke at være religiøse, bare fordi det er religionerne, der gør dem. Det er en meget større pointe, end manden gør sig klar. Det er måske... Anders, er du der? Ja, ja. Det er godt. Hør efter, hvad jeg siger. Det er godt. Det, du har nemlig sagt noget meget begavet. Det er en meget større pointe, end man måske gør sig klar. Men lad os nu holde fast i det, inden jeg kommer til dagens øvrige materier. Religion er ikke noget særligt. Religion er bare noget, mennesker siger og gør og tænker. Det er ikke noget særligt. Religion er noget alment, der præsenteres på en særlig måde, uden dermed at være noget særligt. Og det er altså en meget, meget stor pointe, fordi det ophæver ligesom det der behov for et defensorat, man kan føle, når man ikke selv er religiøs. Jeg skal ikke stå til regnskab for religionen, de skal sådan set heller ikke stå til regnskab for mig, jeg er skide glad. Men det er altså en analytisk pointe, at når vi, der ikke er religiøse, gør noget, så er vi nogle mennesker, der bare gør noget, eller siger noget, eller tænker noget. Når religiøse mennesker handler, så er det også bare mennesker, der siger noget, eller gør noget, eller tænker noget. Forskellen er kun én eneste ting, og den er i virkeligheden meget, meget skrøbelig, og meget, meget lille, og meget, meget spinkel, og i øvrigt foranderlig, og elastisk, og gummiagtig. Og det er, at de postulerer en særlig autoritet i forhold til det, de siger, eller tænker, eller gør. De opfinder, for nu at sige det meget kort, guder eller noget tilsvarende, som en slags grundlag eller ramme for det, de siger, tænker og gør. Men hvad fanden, det er jo bare noget, de netop siger og tænker og gør. Så det religiøse argument, det sparker ligesom sig selv ud til siden igen. Fordi hvis vi som udgangspunkt fastholder, at religiøs adfærd bare er noget, mennesker siger, tænker og gør, og en af de ting, de siger, tænker og gør, er, at der findes guder, der bestemmer det hele, så er det jo bare noget, de har sagt og tænkt og gjort. Og hvorfor så gå så højt op i det? Hvorfor så betragte det som noget særligt? Den vrede, mange ateister føler mod religionerne, er efter min tanke, mine begreber, at gøre religionerne en helt vidunderlig tjeneste, fordi man dermed hjælper dem til at føle sig som noget særligt. Og de er ikke noget særligt. De er bare nogle mennesker, der siger og tænker og gør. Det er blandt andet derfor, jeg ikke selv er organiseret ateist. Jeg har ikke noget behov for at hjælpe dem til at være religioner. Jeg har ikke lyst til at være med i koret, der hævder, at der er noget særligt på spil. Det er for fanden bare mennesker, der siger og tænker og gør et eller andet. Se, mit job som religionsforsker, som religionshistoriker, og nu kører jeg altså på 27. år, så jeg har prøvet det et par gange. Det er at prøve at forklare, hvorfor mennesker producerer religion, hvordan mennesker producerer religion, og med hvilken konsekvens mennesker producerer religion. Det vil sige, når jeg siger, at jeg studerer religion, så passer det ikke. Det, jeg studerer, det er religiøse mennesker. Religiøse menneskers tanker og adfærd. Det er det, jeg prøver at få styr på, fordi jeg synes, mennesker er interessante, og fordi jeg godt kunne lide at vide, hvorfor i alverden, nogle af os, konstruerer den form for verdensbillede, og den form for social organisering osv., som vi under et kalder religion. Og vi er kommet langt, vi kan jo forklare det meste. Vi er skide dygtige. Religionshistorikere er meget, meget dygtige, og ved en
helvedes masse om det her fænomen. Vi kan forklare det historisk, vi kan forklare det socialt, vi kan forklare det sprogligt, vi kan forklare det kognitionspsykologisk, vi kan forklare det arkeologisk, og hvad ved jeg, på alle mulige ledere og kanter har vi styr på det her begreb. Men vi er aldrig helt færdige, men vi er virkelig gode til det. Så budskabet her fra scenen lige nu, hvor I alle sammen er kommet for at høre Clemens bagefter, når jeg er færdig, det er altså, klart blive hesten. Religion er ikke noget særligt. Det andet, hvad skal vi kalde det, lille konfliktpunkt, der ofte opstår, når jeg diskuterer med organiserede ateister, og jeg er jo i gode menneskers selskab her i aften, ikke? Det er, at jeg igen og igen og igen i min humanistiske, iskolde, distancerede videnskabelige analyse konstaterer, at religion ikke behøver at være farlig. Ikke behøver at være et problem. Ikke behøver at være noget, man skal hverken brokke sig over eller bekymre sig over. Af og til er religion måske ligefrem forudsætningen for noget, man egentlig synes er godt. Det betyder ikke, at man behøver at gå ind på religionernes præmisser for at forstå det. Men det betyder, at religion, netop fordi det bare er noget, mennesker siger og gør og tænker, af og til er gode handlinger, gode tanker og gode ytringer, hvis vi altså kigger på det i en særlig, bestemt, konkret sammenhæng. Så det der med, at guderne ikke findes, nej, selvfølgelig findes guderne ikke i naturvidenskabelig forstand. Det er jeg helt med på. Men det at forestille sig, at de findes, behøver ikke at være en dårlig ting. Tværtimod er det nogle gange det, der gør, at mennesker kan leve og kommunikere og være noget sammen og for hinanden og skabe kultur og liv og samfund og glæde. Og den bog, jeg har skrevet her, tjup, om et lille regnskovsfolks liv, er for mig en lang historie om, hvordan det, vi kalder religion, er en forudsætning og har været i årtusinder for disse menneskers gode, sunde, frugtbare, hele, fuldbyrdede og oplevelsestunge liv. Intet i det, jeg kalder disse menneskers religion, er for mig at se problematisk. Hvis man tænker på det ud fra en eller anden filosofisk eller naturvidenskabelig betragtning, så må vi lige med det samme på side 1 skrive under på, at det hele er noget fis. Men hvis vi kigger på det historisk, sociologisk, antropologisk, lingvistisk, arkeologisk, kunsthistorisk, kognitionspsykologisk eller hvad ved jeg, så må vi tage et andet dokument og skrive under på, at det hele er meningsfuldt. Med andre ord, hvis vi som udgangspunkt beslutter os til, at bare fordi alt det, de forestiller sig, ikke findes i naturvidenskabelig objektiv forstand, derfor er noget bagl, som bare skal væk, så har vi også meddelt disse mennesker, at deres sprog, deres tanker, deres følelser, deres måde at organisere sig på, deres seksualliv, deres måde at gå på jagt på, det de spiser, måden de sover på, de huse de bygger, og hvad ved jeg, alt sammen er noget gammel lort, som bare ikke burde eksistere. Det er min erfaring, det er min analyse, og det er min konklusion, og derfor så beder jeg nogle gange om at spise brød til i den ateistiske aktivisme. Ikke fordi jeg er uenig i, at guderne ikke findes, men fordi jeg er uenig i, at det altid er noget skidt at forestille sig, at de findes. Jeg har ikke brug for guder i mit liv. Jeg har aldrig haft dem. Jeg får dem heller aldrig. Jeg er snart ligeglad med alt det der. Findes ikke i mit liv. Men jeg kan ikke kigge på verden og hævde, at den ville være bedre, hvis for eksempel penanerne i Borneos regnskov havde det ligesom mig. For hvis de fik den samme tanke som mig, om at der ikke er andet mellem himmel og jord end måger og en jætjæger eller sådan noget lignende, så ville de ikke kunne eksistere i regnskoven. De ville forsvinde, de ville gå til, og de ville dø. Og derfor så sagde jeg ja, der er andre spurgte, om jeg ville holde foredrag om de her sager, til at komme og snakke om den her bog. Og nu har jeg brugt det meste af tiden på at snakke om noget andet, men altså, den kommer jeg til det. Fordi det er et godt eksempel på, hvordan man kan nuancere, målrette, skærpe den ateistiske tanke til måske at være et argument, der hedder, gud vil jeg ej have noget at gøre med guder i mit liv, og gud vil jeg ej have, at vi i offentligheden i Danmark skal lade os styre af folks religiøse forestillinger. Men for pokker, hvor kan jeg godt forstå, at man i andre sammenhænge, i andre sociale sammenhænge, andre steder i verden eller til andre tider, har haft det eller har det helt, helt anderledes, og at vi ikke
kan trække det ateistiske synspunkt ned over hovedet på andre mennesker, uden at risikere at gøre ubodelig vold på dem. Så på samme måde som at hele kapitel 8 er en stor blodtud til kristen mission, der har smadret de her menneskers samfund, så kan jeg ikke under nogen omstændigheder se, hvordan tingene ville se anderledes ud, hvis det ikke var kristne, der havde ændret deres verden. Men for eksempel velmenende ateister, der havde taget ned og forklaret med alt det, de gik rundt og forestillede sig, det var forkert. Og alle de handlinger, de viste, de var unødvendige osv. Så måske det samme. Deres samfund var gået til. De var døde. Deres børn var blevet forældreløse. Selvmordsepidemier, drukfældighed og hvad ved jeg. Det er der ingen som helst diskussioner. Så min bog er faktisk et argument for mangfoldighed. Et argument for, at mennesker er forskellige og må og skal være forskellige. Så når jeg gerne kalder mig gudløs, eller af og til ateist, jeg er ikke meget for det, fordi jeg synes ligesom, man går de religiøses ærne ved at kalde sig ateist. Fordi der implicerer man jo netop en gud. Ateist betyder ikke en gud, ikke? Altså af en negation til os, det betyder en gud. Gud vil jeg da ej definere mig selv i forhold til en gud. Hvorfor det? Hvis man siger, at jeg er ateist, så har man jo ligesom taget afstand fra den gud, de andre postulerer er der. Men så er man allerede inde på deres bane. Man er allerede suget ind i deres tankegang. Det vil jeg ikke. Jeg vil ikke være ateist, fordi så skal jeg ligesom have forholdt mig til en gud. Gud vil jeg ej forholde mig til en gud. Der rager det mig. Så jeg er bare gudløs, ikke? Uden at kalde mig noget. Nå, det var et sidespor, ikke? Men altså, min pointe er, at på samme måde som vi kan stå her, eller jeg står her og kræver retten til at være fløjtende ligeglad med religion og leve i et samfund, hvor religion ikke normer, så kan jeg godt forstå, at der findes nogle mennesker inde i regnskoven, der kræver deres ret til at leve på en særlig måde, hvor de ikke bliver nået af de her skide missionærer, eller den malaysiske nationalstat, eller tømmerfirmaer, der vil nedlægge deres skov, eller hvad det nu måtte være. Altså et argument for mangfoldighed. Så det, jeg altid siger til kristne mennesker eller muslimer, som står på nakken af hinanden for at missionere verden i smadret, det er for helvede venner, eller hvad jeg nu kalder dem. Jeg siger, jeg beder ikke dig om at droppe din religion. Vil du ikke nok have den anstændighed at lukke kaje og lade være med at bede mig om at blive religiøs? Altså, lev og lad leve. Ikke? Det går jeg ind for. Nå, okay. Det var dagens prædiken. Ikke? Nu er det sådan, at jeg ikke kan nå at fortælle om bogen her. Men hovedtrækken i den er som følger. At vi her har at gøre med et lille folk i Borneos indre regnskab, som ingen ved, hvor lang tid, men altså, der kan sagtens være gået 1000 år, hvor de har været der. Det er umuligt at finde ud af. Der er simpelthen ikke materiale til det. Men hvor de har levet i grupper på en cirka 20-25 individer, som har bevæget sig rundt i denne her evige broccoli regnskov og fået alt, hvad der var nødvendigt for at opretholde livet i den anden. Og de har ikke kendt andet end regnskoven. Det har været hele deres fysiske miljø. Jeg har fortalt historien mange gange, men den er lige god hver gang, ikke? Altså, hvis vi ser en fyr, der går gennem skoven i en uges tid, og så kravler han op i det aller højeste træ, og så kigger han ud, ikke? Så ser han kun broccoli regnskov. Så kravler han ned igen. Der er 80 meter ned. Det tager lidt tid. Og så går han en uge igen, og så kravler han op i det højeste træ. Så kigger han, så ser han det samme. Og det vil han gøre, ikke bare uge efter uge, men måned efter måned. Derfor er det ikke så mærkeligt, at ordet for skov og ordet for verden på de her menneskers sprog er det samme. Verden er skoven, skoven er verden. Man har simpelthen ikke begreber, der differentierer. Det har man fået i takt med, at skoven er blevet fældet, og i takt med, at man derfor har lært verden uden for skoven at kende. Men vi skal altså forestille os en gruppe mennesker, et folk, som lever i det her miljø og kun kender det her miljø. Og derfor forstår verden ud fra det her miljø i alle henseender. Verden er levende omkring dem, og de interagerer med verden. Og derfor tænker de anderledes om dyr og planter, end vi gør. De tænker anderledes om vejr og vind, end vi gør. De tænker anderledes om sig selv og de døde, end vi gør. Verden er befolket af mennesker og dyr og de døde og guder eller ånder, eller hvad man nu vælger at kalde det, som er til stede i den samme verden, men på forskellige vilkår. På samme måde som at der kører busser og cykler og almindelige biler ude på vejen. Ikke? De er til stede i det samme vejnet, men på forskellige vilkår. Der gælder forskellige regler for en cykel og en lastbil. Ikke? Og der er nogle ting, hvor det er de samme regler, der gælder. Det vil altså sige, at den verden, de indgår i,
Det er sådan en meget kompleks og total verden, hvor alle aspekter af det, jeg kalder deres religion, indgår i selve det at opretholde livet. De har ingen ritualer, der så at sige er løftet ud af hverdagen. Og de har ingen religiøse forestillinger, der er løftet ud af hverdagen. Det hele indgår som det bærende og selvfølgelige i det liv, man nu engang lever. Det vil sige, hvor vi i vores samfund har en forestilling om religion som noget, man kan gå hen til, eller man kan tage fat i, eller slippe igen. Man kan tro på det, eller man kan lade være. Man kan gå i kirke, eller måske, eller man kan lade være. Nogle af os kommer aldrig derhen, og andre kommer der af og til, osv. Det er tanker, man kan engagere sig i, eller distancere sig fra. Det eksisterer ikke i penanernes verden. Det svarer til, at vi ligesom skulle overveje, når vi trak vejret, om vi ville have partikler med her, eller om vi ville have duftstoffer med derfra, eller sådan noget lignende. Det kan slet ikke altså gøre. Det er bare den verden, man nu engang er i. Det svarer lidt ligesom, vi er alle sammen sprogbrugere, vi taler alle sammen dansk, går jeg ud fra, ellers er der nogen, der sidder og keder sig i hvert fald. Og vi kan snakke dansk, vi kan snakke røven ud af bukserne, ikke, på dansk. Men vi tænker ikke særlig meget over vores grammatik, og de fleste af os kan ikke redegøre for den. Men den virker hele tiden alligevel. På samme måde med penanernes religion. De aner ikke, at de har en religion. De har aldrig overvejet det. Fordi det er en integreret del af deres almindelige liv som mennesker et bestemt sted i verden. På samme måde som dansk grammatik er en integreret del af vores sprog, som vi overhovedet ikke er bevidste om. Der findes ikke et ord for religion på penanernes sprog. Det eksisterer ikke. Fordi det ikke er et fænomen, der kan udskilles fra noget andet. Så når der kommer en flok skiderikker i form af kristne missionærer og meddeler dem, at alt det, de går og forestiller sig om verden, er forkert, men at der i virkeligheden var en tømmersøn for 2.000 år siden et sted i Palæstina og bla bla bla, så undergraver de hele den mekanik, der placerer penanerne i skoven, i deres biologiske og sociale rum sammen med andre mennesker. Og så falder deres samfund fra hinanden. Og det har jeg også beskrevet i enkeltheder, hvordan det sker. Se, nu kommer det helt fantastisk. Det er ikke et mirakel, men det nærmer sig. Den her bog, mine damer og herrer. Koster, hvis man bevæger sig ind til en boghandel, 400 kroner. Jeg vil godt lige have lov at nævne, jeg får ikke en øre, når bogen bliver solgt. Det har jeg afstået fra, fordi økonomien er så dårlig i sådan et projekt. Til trods for den elendige økonomi, mine damer og herrer, kan jeg her nu... til de af jer, som er gode mennesker, og som forstår budskabets tyngde og betydning, og godt vil bære faklen videre ud i verden, tilbyde denne bog, mine damer og herrer, og jeg kan lade den gå rundt, hvis det skulle være, for 320 kroner. Sådan er det. Og hvis man er interesseret, sker det på den måde, at man skriver sit navn på en liste, som bliver sendt rundt lige om lidt. Man kan også skrive sin fætters navn på, og sin mors, og sådan noget. Og det er det, man gør, man går op til dig. Jamen, der bliver sådan en lang kø. Er det ikke upraktisk, altså, hvis det er 65 mennesker, eller sådan noget lignende, det kommer til at... Okay. Så skriver man sig på den liste med navn og adresse, og den giver jeg så til forlaget, der putter bogen i en kuvert og sender den med en faktura. Således kan man gøre det. Og grunden til, at man skal gøre det, bortset fra at forlaget bliver glad, det er altså, at når jeg nu har den status, jeg har, som Anders så venligt meddeler mig, ikke? Som en akademisk fritænker, ateist, eller hvad vi nu kalder det, så er det aktuelle bud på, hvordan en sådan religionsanalyse kan omsættes i, hvad der rent faktisk er et politisk argument for, hvordan religion bør opføre sig. Altså, for nu at sige det meget kort og stadigvæk lidt mere poetisk, end jeg egentlig kan lide det, lev og lad leve. Og så vil jeg bede jer lige om at huske, at hvis I nu fornakket alle religiøse menneskers religiøse interesser, hvis det nu går sådan som ateistisk selskab, giver udtryk for, ikke? Og religion, det er ligesom, der bliver lukket og slukket, for det bras, ikke? Så bliver jeg arbejdsløs. Selvom der nok er stykke tid til, vi når til det indre Borneo. Lige nu skriver jeg på en ny bog, den handler om hovedjæger på Borneo. Hovedjæger. Og det er præcis så blodigt, som det lyder. Og ved I hvad? Selvom det drejer sig om hovedjæger, så kan
den omsorgsfulde religionshistoriker finde rigtig, rigtig gode argumenter for, hvorfor det er en skam, at den der herlige sport, den i dag synes at være ophørt. Tak fordi I gad høre på. Startede vi ikke have? Jo, men jeg snakkede jo også en dag. Skal jeg fortsætte? Skal jeg fortsætte? Okay, okay. Hvad var sagen? Hvad sagde man bare? Ja. Altså, den her bog. Kan man stille spørgsmål? Ja, det er præcis det, vi gør. Kom med nogle spørgsmål. Jeg ved ikke, hvem er først? Jeg tror ikke. Hvis det var... jeg tænker bare, er der ikke en eller anden form for evolutionær sandhed? Altså, er der ikke noget udvikling her? Altså, før religion var der jo ingen religion. Så kom religionen, og vi måske, nogle af os i hvert fald, på vej væk fra religionen. Altså, nu taler om at tage noget væk fra folk. Jeg forstår, at det ikke skal ske over en enkelt generation, eller to. Men er der ikke noget udvikling i, at der også er en rute, måske for os alle, på vej væk fra religionen? Det korte svar er nej. Det tunge videnskabelige argument for dette nej, er omfattende. Men lad os starte med en simpel konstatering, det er, at det, vi kalder religion, opstår samtidig med, at humanoider udvikler sig til det, vi kalder moderne mennesker. Ikke? Og det, man altid må parre religionsfænomener med, det er sprog, altså evnen til at tænke og tale i sammenhæng, ikke? Og dermed danne abstraktioner. Det vil sige, hvis du snakker om religion før, så taler du også om arter, der ikke var mennesker, men noget andet. Det er som om, at religionsfænomenet knytter sig til menneskearten. Der er tilløb til religion hos andre arter også. Man kan se elementer af religion hos nogle af de store aber og hos forskellige fugle osv., sådan som vi normalt taler om det og kan definere det. Men det er karakteristisk for vores art. Hvis vi så kigger tilbage i de historiske kilder, lige så langt vi kan, så det ud til, at der altid har været mennesker, der ikke var religiøse. Men det meget store flertal af mennesker har været religiøse. Det ser også ud til, at religion i enhver henseende har været en evolutionær fordel for vores art. Og at den organiserede modstand mod religion og ambitionen om ligesom at lægge det bag sig, er spritny, altså noget inden for de sidste generationer. Og det vil altså sige, at der er ikke rigtig noget i det store og lange historiske træk, der tyder på, at det er noget, der går væk. Det er snarere, efter min mening, en samfundsudvikling, der har muliggjort, at de af os, der ikke er religiøse, kan råbe højt op om det. Snarere end at der er sket en ændring med vores art. Og jeg tror aldrig, det vil stå an. Jeg tror aldrig, det vil blive stort. Og derfor er der god grund til at feste, når man får så mange til at melde sig ud af folkekirken. For jeg tror ikke, man vinder meget mere. Jeg tror ikke, det kan udvikle sig til meget mere. Det tror jeg altså ikke. Hvem var først? I må hjælpe mig, fordi jeg... Jeg vil gerne sige til dig, at fordi jeg synes, det var en fin prædning, som jeg gerne vil fortælle dig, at der er mange her i selskabet, også som er medlemmer, men nok også mange andre, selv hvis de siger, jeg har ikke noget problem med at kalde mig artist, men sådan set er enig med dig, at jeg tror, der er masser af religioner, som ikke gør noget ondt. De der mennesker gør formentlig ingen andre ondt, og min mor gør heller ikke, hun er blevet mere religiøs over årene. Men jeg tror egentlig, der er masser, der er enige med dig omkring det, så det er mere ligestilling. Du taler selv om mangfoldighed. Det er jo bare det med, at så skal tingene være sekulære. De ting, hvor altså, religioner kan sikkert være fint. Så det er også, det er bare lige for, at du, altså, det er ikke, der er alle grader af den her ateistiske aktivisme, som du siger, ikke? Og der er også masser her, som sikkert er medlem af humanistisk samfund, som har lidt mere, altså, så der findes sikkert hele det der, også mangfoldige spænd. Ja. Og der er også masser af mennesker her, som vil være fuldstændig enige i, at masser af religioner, som ikke er noget problem. Så det er bare lige den rigtige. Ja, men det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Grunden til, at jeg nævner det, det er, at jeg har optrådt i ateistisk sammenhæng 3-4 gange, og alle gange har folk sagt til mig, du svigter de der halenæger ved ikke at punke dem med det periodiske system, eller ved angrebsligning, eller noget andet, ikke? Fordi det er nu engang det, der er rigtigt, og det, de selv siger, er forkert. Det er selvfølgelig... Jeg er ked af, hvis jeg har udtrykt mig lidt for firkantet, ikke? Men altså... Jamen, det er bare for at sige, der er masser, der ja, er lige med dig. Jeg er helt med, men det er godt, du siger det, så undskylder jeg, hvis jeg har været for firkantet. Hvad er det, spørgsmål? Ja, ja. Også det, bare, det er jo... Når du så siger, at det er så indgroet i deres ligesom måde at leve på, de her bananer. Hvordan iagttager man så deres religion? Altså, du har beskrevet, nu har du skrevet en bog om Hvad gjorde du metoden? Ja, altså der er ikke én metode. Det handler om at være til stede. Det handler om at vinde så meget indsigt i deres sprog, som man kan. Og jeg arbejder sammen med en linguist, der kan deres sprog, så det har været en forudsætning for mig. Ja.
Det er simpelthen et spørgsmål om at afkode, hvad vil det sige at gå på jagt? Hvad vil det sige at lægge sig til at sove? Hvad vil det sige at fortælle en historie? Og så simpelthen være til stede i det samme miljø, og interagere med folk, og glide ind i, hvad vi i mangel af bedre må kalde deres hverdag, og så opdage det, i takt med, at man opdager det. Og når Anders siger, at jeg har brugt 10 år på at skrive bogen, ikke? Så svarer, altså det betyder, at jeg har brugt 10 år på at være til stede, altså igen og igen og igen og igen og igen, før jeg kunne sætte mig ned og skrive bogen. Og de første par år, jeg var der, anede jeg ikke rigtig, hvad der skete. Så det er simpelthen et spørgsmål om, at afkode den elementære virkelighed på en eller anden måde. Og jeg bruger et sted jagten som symbol, altså hvor jeg prøver at vise, hvordan det at gå på jagt i sig selv er, hvad vi vil kalde en religiøs aktivitet. Fordi der er, jeg tror, jeg opregner 17 sekvenser eller sådan noget lignende i en elementær jagtproces, som alle sammen fordrer, at man tager varsler af et eller andet, eller man bringer et offer til et eller andet, eller man mumler et eller andet, eller hvad ved jeg. Men se det på afstand, eller udefra, så er der bare en mand, der tager sit pusterør og går ud og nakker en abe. Ikke? Og medmindre man har været med på jagt mange gange, og ser, hvad der sker, og helt tæt på, ikke? For man kan ikke spørge om det, fordi de har ikke noget sprog, der svarer til vores. Så hvis jeg siger, hvornår gør du det og det? Hvornår og sådan og sådan, ikke? Altså, hvad fanden, ikke? Beskriv, hvad det vil sige at købe ind hos en købmand, ikke? Ja, så går jeg ind, så står jeg lidt ved køledisken. Så læner jeg mig frem, ikke? Og så hedder det at tjekke prisen, ikke? Eller sådan noget, ikke? Det er jo ikke noget, man... Hvordan køber man ind? Ja, øbøl, ikke? Så sproget, ja. Ja. Som store skeptiker overfor kulturrelativismen, så er meget af det, som ateistisk samfund, eller samfund, som jeg ser, det er jo kulturmøder, og hvor at når vi snakker om det samfund, som du har studeret her, så er det så om så at sige isoleret. Men hvis vi tager et andet eksempel, lad os sige Amish-folket i New York-staten der, at jamen altså, igen for at så bruge dine ord om, hvorfor fanden skal vi tvinge andengradsligninger ned på et folk? Altså, står der også en form for forpligtelse over for specielt, altså, om så at sige, næste generation, skal de ikke komme med, om så at sige, og så få frugten af de fremskridt, som samfundet har fundet frem til? Altså, der er jo også en naturlighed i det samfund, som du har beskrevet her, hvor man har fundet skadelige frugter, og de er jo døde, om så at sige, en evolutionistisk tankegang. Men at man er i stand til at identificere de skadelige elementer, isolere dem, få dem væk, bære frem og videre til de nye idéer, og i den måde at så producere. Jo, det kan man da godt sige, men hvis jeg skal lave en liste over gode ting og skadelige ting, ikke? Så sådan en venstreorienteret abe fra Albertslund som mig, ikke? Som har sine egne høns og sin egen urtehave og sådan noget, ikke? Så tror jeg kunne sige rigtig, rigtig mange gode ting om Amish. Jeg synes, det er en rigtig god idé at køre i hestevogn i stedet for at køre i bil. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé at bruge sine hænder i stedet for at bruge maskiner. Jeg synes, det er en rigtig god idé at leve i små samfund i stedet for i store byer. Der er masser af ting hos de der Amish, jeg vil gå ind for, som noget, der var bedre end det, vi har i det omgivende samfund. Så hvad er fremskridt, og hvad er tilbageskridt? Jeg synes, det er en meget vanskelig diskussion, som hænger sammen med, hvad man nogle gange synes. Så kommer du selvfølgelig, eller så kan man komme med argumentet, der hedder, jamen, de vil heller ikke modtage lægehjælp, eller sådan noget lignende, ikke? Og så er der en eller anden noget medicin, der kunne redde det der lille barn, som har en eller anden sygdom. Ja, der er vi to enige om, at jamen, for fanden, kom med medicinen, ikke? Kom nu med den, ikke? Og så vipper den måske til den anden side. Men vi kan jo godt... Vi kan godt hive det der argument helt ud i det ekstreme, og så kan vi sige, jamen, hvem har sagt, at det er godt at blive gammel? Det er noget, vi har besluttet, det er noget, vi synes, men andre steder, der slår man spædbørn ihjel, fordi det er en rigtig, rigtig god idé, for så kan vi andre overleve, og så er det godt, at det her bedre spædbørn bliver slået ihjel. Og det er ikke, fordi jeg kan lide det, men det er, fordi situationen er en anden, og verden er en anden. Og jeg vil altså hellere sige til de der Amish-folk, kan I ikke file lidt på kanterne der, ikke? Og så i princippet lytte til dem og selv file der, hvor de har nogle pointer. Jeg tror, det er meget, meget få samfund, hvor vi må sige, der er der kun ondt og modbydeligt, vi intet kan lære. Vi kan altid hive en nazier op af hatten, eller idiotiske kommunister, eller et eller andet. Det er klart, ikke? Men i princippet, så tror jeg altid, at vi må være indstillet på at kunne lære af hinanden. Ikke? Og der er det altså, jeg gentager, så er det sgu da ligegyldigt, om ting begrundes med en eller anden usynlig ven, eller ej. Hvis det er noget godt. Det er sådan, jeg har det.
Det er sådan, jeg prøver at have det, for i virkeligheden er jeg en forbandet fordomsfuld satan, og jeg kan slet ikke leve op til alt det gejl, jeg står og siger her. Du talte før om at have livet som præmis for deres liv, ja, naturligvis. Men kan man ikke også sige, at nu sagde du religionen, at du sagde, at det i det hele taget var præmissen for menneskelig væren. Er det rigtigt forstået? Jeg konstaterer bare, at langt de fleste mennesker i verden er religiøse, og det er bare noget, mennesker siger og gør for at få styr på verden. Ja. Kunne man måske reformulere og så sige, at i virkeligheden fordi vi ønsker at have metafysiske begreber? Ligesom matematik eksempel. Nu kan jeg fortælle dig rent med hensyn til logik og den slags. Der har vi noget, der hedder set-teori, som faktisk, der er en, der hedder Bertrand Russell, som har bevist, at man ikke rigtig kan ældre herre. Ja, han er død nu, ja. Men det er i hvert fald bevist, at sådan logik inden for egne præmisser kan faktisk godt underminere sig selv. Alligevel, gang på gang, når vi går ud og laver undersøgelser, hvis man er inden for det naturvidenskab, så har man stadig en idé om, også vi har også evolutionsproblemer blandt andet, ikke? Hvor man går ud og ser noget, og så slutter man en generalisering ud for det, man ser. Det er faktisk en logisk fejlslutning, det giver logisk ikke nogen mening at gøre. Vi gør det alligevel. Så kunne man i virkeligheden ikke sige, at det ikke så meget religion, men mere de her metafysiske postulater, som er vigtige for mennesket, altså at kunne sige noget ud af, hvad der er kendbart. Jeg kan godt holde fast i den her tanke om, at du ikke kan, at du vil slå de her folk ihjel, så tager religion fra dem. Hurtigt, ikke? Men det er også det samme som det historiske periode, som vi lever i lige nu, som er før. Altså du ved den måde, hvorpå vi mener, at verden er indrettet, det er allerede noget, som er blevet præsenteret for os. Så derfor kan vi ikke forstå den måde, den verden er indrettet på. Ja, ja. Den er jeg 100% med på. Men nu er der jo, vil jeg da mene, der er stor forskel på, at vi har et stammesamfund, og vi har et samfund, som lever sammen under samme vilje. Altså som vi deler ressourcer, vi deler plads, vi deler liv med hinanden. Mm-hmm. Og det har været, altså nu er det ikke fordi, jeg mener, at man skal bare pløje religioner ned. Det synes jeg da heller ikke er specielt konstruktivt og dybt usympatisk. Det er en anden side. Så der er jeg også enig med dig. Nu stresser jeg lidt, Lars. Ja. men min pointe ligger bare mere i, vores, altså det jeg tror de fleste af de artister, som sidder her i dag, deres hurdle er sgu ikke med dem, med stammefolket dernede. Deres hurdle er, når man deler ressourcer med folk, og man har en fundamental uenighed omkring virkelighedens natur. Men jeg må stadigvæk sige, at hvis der står en mand ved siden af mig i bussen, nu kører jeg mest på cykel, det er måske for at undgå ham i virkeligheden, jeg ved ikke. Hvis nu siger, at der står en mand ved siden af mig i bussen, og holder i stammen der, der dingler med i bussen. Og han mener, at Ron Hubbard er det største geni, der nogensinde har eksisteret. Ikke? Lige ved siden af ham, der står der en anden en, der står og ved, at hadith-beretningen af Muhammad, det er bare altså super, ikke? Og den mest magtfulde person, jeg kan referere til i mit liv, det er min kone, ikke? Så står vi i den samme bus, og vi sparker ikke til hinanden. Vi er formentlig ligeglade med hinanden. Jeg kan ikke se, at det nødvendigvis skal være et problem, at vi har forskellige virkeligheder. Jeg kan ikke se, at det skal være et problem. Jeg kan ikke se, at det er noget at tage op. Man kan have en eller anden form for filosofisk interesse i, hvor i består den objektive og sande virkelighed. Men hvad fanden har det at gøre med, at nogle andre mennesker mener noget andet? Altså, hvorfor den der kamp, ikke? Og så bliver det en kamp om ressourcer i virkeligheden. Eller en kamp om svømmehaller, eller en kamp om maden i børnehaven, eller hvad det nu måtte være, ikke? Men er det ikke den kamp, vi kæmper? Undskyld. Ja. Er det ikke den kamp, vi kæmper? Jo, men den kamp har ikke en skid at gøre med, hvad der er sandt i denne verden. Det har at gøre med, hvad for noget mad, der bliver serveret i børnehaven. Ja. Og det er, altså, man kan jo gribe det an, ligesom det magtfulde væsen, jeg lige har nævnt, nemlig min kone, som er leder af børnehaven. Ikke? Hun siger, jeg er snortet ligeglad med, om de er kristne eller muslimer eller helvede der. Jeg er fløjtende ligeglad. Her, der spiser vi økomad. Økomad. Og da vi ikke har råd til at købe økologisk kød i børnehaven, fordi regeringen har ødelagt kommunernes budgetter, så spiser vi grøntsager, og så er der ingen, der brokker sig. Det vil sige, hun tager magten gennem en helt tredje og helt 17. rationale, nemlig økonomi eller mad, der skider på, hvad der er sandt i denne verden. Og det vil sige, at religionernes postulater behøver ikke at være så afgørende. De behøver ikke at fylde så meget, hvis vi bare navigerer lidt anderledes i forhold til hinanden. Og jeg tror, det bliver meget nemmere, simpelthen fordi der ikke er udsigt til, at vi kan få bukt med det her fænomen. Og på det dejlige budskab. Michael, bliver du hængende lidt efter scenekunsten heroppe er færdig? Vi er jo kommet for at høre det.
Jeps. Jamen, så det er bare lige til jer filosofistuderende og andre, hvis I har spørgsmål til Michael og sådan noget, så er der mulighed for at få lysten stillet bagefter. Jeg aner ikke, hvad jeg sagde der.